ESG Monitor er et godt værktøj, og hele det at arbejde med ESG er ordentlighed, og det er det, vi skal have fokus på. Samfundsansvar er en vigtig del af at drive et hotel i dag, og dermed også bæredygtighed og få det inkorporeret i den daglige drift. Jeg er rigtig glad for, at HORESTA har taget og lavet den her ESG Monitor. Der er klart noget udvikling på den, men det er godt, at HORESTA har taget det initiativ. Jeg er så gammel i går, så jeg kan godt huske, da vi alle sammen begyndte at kigge på egenkontrolprogrammer og skulle lave den slags ting, og de spøgelser var der. Nu har vi en ESG Monitor, og det er et fuldstændig fantastisk værktøj at arbejde med. Hele fokuset på sådan noget som CO2-beregningen er rigtig, rigtig væsentligt for os. Og det betyder jo noget også i vores planlægning, vores madplanlægning i forhold til vores gæster og den slags. Så CO2-beregningerne er væsentlige. Det er endnu et værktøj i værktøjskassen, som er væsentligt for os, og med en masse forskellige delelementer, for eksempel CO2-beregningen, for eksempel medarbejdertrivselsdelen med Better Hospitality Workplace og andre elementer. Så det er en stor værktøjskasse med mange forskellige elementer. Alene det at have fokus på det og få ESG-monitoren til at give os nogle data, det gør jo, at vi får fokus på tingene og dermed kommer til at arbejde med det. Det man måler på, det arbejder man med. Vi oplever, at store virksomheder stiller flere og flere krav og stiller flere og flere spørgsmål til os i forhold til ESG. Og der er HORESTAs ESG Monitor et super værktøj. For os som branche, der betyder det rigtig, rigtig meget, at vi har en fælles standard for, hvordan vi måler på environment, social og governance.